Velkommen mine damer og herrer, piger og drenge, og hvad nu ellers befinder sig i teltet. Velkommen til Cirkus Lykkehus. Lad mig præsentere vores vidunderlige artister. Cirkus er et byen nu, og når vi optræder alle, ja så klapper du. Helt fra teltet på plads eller til dit hus, kan du mærke Cirkus Lykkehus. Cirkus er et byen nu, vi har charmen, talentet og trænet et år. Når I ser os i teltet, hvor vi står, så kan aftenen jo kun blive bedre end aftenen i går. Se muskelmanden, han løfter en anden, der danser og synger en sang. Ingen bliver dolket, kun show her til folket, når knivene rammer hver gang. Og hvor løven klovnen noget var sjov, de viste sig pludselig at være hyldende sjov. De får jer til at grine, så længe I vil give dem lov. Cirkus er i byen nu, og når vi optræder alle, ja så klapper du. Helt fra teltet på pladsen og til dit hus, kan du mærke Cirkus Lykkehus. Cirkus er i byen nu, vi har charmen, talentet og trænet et år. Når I ser os i teltet, hvor vi står, så kan aftenen jo kun blive bedre end aftenen i går. Langskæg, men ikke mand, det gør hun jo sådan, det yndigt og mandligt. En, der kan trylle, og han helt fylde, cirkus det er bare fedt. Og hvor løven tæmmer, som er modig og kæk, når løven den skræmmer hele publikum væk, så kalder han på dyret, som han har lært at sige det. Cirkus er i byen nu, og når vi optræder alle, ja så klapper du. Helt fra teltet på pladsen og til dit hus, kan du mærke Cirkus Lykkehus. Cirkus er i byen nu, vi har charmen, talentet og trænet et år. Når I ser os i teltet, hvor vi står, så kan aftenen jo kun blive bedre end aftenen i går. Her er det næste, det krikker og heste, med optræden der er helt ny. Og en danser til musikkens danser, med fuld energi hver by. Og hvis alting spiller, så er du stille og så, at her midt i cirkus kan man livsglæde få. Og sammen med hinanden, så kan vi lykkerosen nå. Cirkus er i byen nu, og når vi optræder alle, ja så klapper du. Helt fra teltet på pladsen og til dit hus, kan du mærke Cirkus Lykkehus. Cirkus er i byen nu, vi har charmen, talentet og trænet et år. Når I ser os i teltet, hvor vi står, så kan aftenen jo kun blive bedre end aftenen i går. Vores stærke mand, Passepartout, har været frygteligt nedtrykket, siden linedanserinden er rejst med et andet cirkus for at gifte sig med deres cirkusdirektør. Han er vist også noget så forelsket i hende. Kan vide, om vi har ham længe endnu. Nation
Stakke mand, jeg bliver forladt. Pigen, hun var jo min kæreste skat. Løfter nu vægte med tår på kind. Line danser inden er nu ikke mere at finde. Brøden var hårdt, lykken var kort. For cirkuset må jeg nu drage bort. Gerne søges. Jeg har ikke været særlig god til at stave. Men måske er det min chance. Jeg vil få et nyt liv, som tjener for en gammel gentleman. Jeg vil kunne glemme alt om mit gamle cirkusliv. Ja, det er det, jeg gør. Hej, jeg så de søgte en tjener. Det er så fint. De er ansat. Jamen, vil I ikke have en eller anden... Ja. Jeg har måttet klare mig i flere dage, siden min kammertjener forlod mig. Og det har været et helvede, som... Ja, det der. Men du må straks gå i gang med at rydde det her op. Er de stadig sikre på, at de ikke vil have en ansættelsessamtale eller nogle referencer først? Kan de ikke udføre jobbet? Mit navn, det er Perspektiv. Og jeg er herren her i huset. Jeg har brug for en kammertjener, som kan rydde alt det her op. Fordi lige siden min sidste kammertjener har været et helvede, og han forlod mig for en kvinde. Altså en kvinde. Jeg tænker, at jeg kan tage mig det mest rundt i huset og giftes, eller have nogle kvinder, det får jeg i hvert fald ikke noget af, så ja. Det skal vi to nok finde ud af noget sammen. Men hvad var det nu deres navn igen? Mit navn var faktisk Perspektiv. Jo!
Så jeg kan forsøge dit navn dog. Da jeg blev født, fik jeg et navn. Det skete så snart jeg lå i min mors favn. Plötsligt blev det så navnet jeg fik, og nogen ville mig det drille. Det har dog en mening, har min mor fortalt. Det betyder, at jeg kan gå lige gennem alt. Og den der piger, der drillede mig dengang, dem bad jeg om at være stille. Jeg er som jeg er, det kan ikke laves om. Jeg går rundt og ser ud, som jeg gjorde, da jeg kom. Mit navn er Perspektiv. Jeg fik det af min mor. Hun sagde, at jeg kunne alt, når jeg blev helt stor. Først her navn, gør det mig sær. Tænker jeg det ikke, at du er noget værd. Og musklerne gror år efter år. Og damer arbejder i cirkus. Livet var let, jeg blev nummer 1. Og kærligheden fandt jeg lidt efter lidt. Men pigen forlod mig, det var som at få slikker. Jeg måtte løbe fra cirkus. Jeg er som jeg er, det kan ikke laves om. Jeg går rundt og ser ud, som jeg gjorde da jeg kom. Mit navn er Perspektiv. Jeg fik det af min mor. Hun sagde, at jeg kunne alt, når jeg blev helt stor. Jeg er som jeg er, det kan ikke laves om. Jeg går rundt og ser ud, som jeg gjorde da jeg kom. Mit navn er Perspektiv. Jeg fik det af min mor. Hun sagde, at jeg kunne alt, når jeg blev helt stor. Tænk, hvis jeg bare kunne glemme danserinden med blikket om hende, flyve væk i vinden. Jeg er som jeg er, det kan ikke laves om. Jeg går rundt og ser ud, som jeg gjorde, da jeg kom. Mit navn er Perspektiv. Jeg fik det af min mor. Hun sagde, at jeg kunne alt, når jeg blev helt stor. Jeg er som jeg er, det kan ikke laves om. Jeg går rundt og ser ud, som jeg gjorde, da jeg kom. Mit navn er Perspektiv. Jeg fik det af min mor. Hun sagde, at jeg kunne alt, når jeg blev helt stor. Fantastisk. Jeg glæder mig til at høre historien en anden gang. Men jeg har desværre travlt. Jeg må ned i Gentleman-klubben. Men imens jeg er væk, kan de rydde det her op. Ja, der står min lov. Fantastisk. Så ses vi. Tak for spillet her. Det er jo selvfølgelig altid dejligt at vende over jer. Skål! Nå. Tænk jer, at Londons generalbank er blevet bestjålet. En gentleman-detektiv har samlet sig ind og bestjålet for 20.000 pund. Det var da utroligt, og så er så vej til bankboksen. Ja, man kan jo komme langt med charmen. Men politiet fanger ham helt sikkert snart. De ansatte i banken har jo alle set hans ansigt. Ja, men han er sikkert over alle bjerge nu da. Ja, en mand med midler er sikkert rejst udlandet med pengene. Men politiet indhenter ham den. Altså i dag moderne samfund kan man jo komme langt væk meget hurtigt. Jeg læste faktisk, at man kan rejse jorden på 3 måneder i dag. 3 måneder hele vejen rundt om jorden. Det tror jeg ikke. Ifølge mine beregninger, så kan man faktisk rejse jorden rundt på kun 80 dage. 80 dage? Det kan da ikke lade sig gøre. Det lyder godt nok ikke særligt sandsynligt. Jeg må holde på mit. Mine beregninger er altid korrekte. Og det siger altså, at man godt kan rejse jorden rundt på 80 dage. Jeg synes, at 3 måneder lød meget usandsynligt. Usandsynligt? Det er fakta!
Jeg synes, jeg kan lukke det bedre måde. Vil du satse dine penge på det, folk? Jeg vil faktisk satse hele min formue på det. 20.000 pund. 20.000 pund? Det er jo en formue. Tja, er I så færdige, at I ikke engang kan bestille det beløb? Nej, Skal vi på fanden? det kan vi. Så sammen stiller vi 20.000 pund. Hvis de kan bevise, at man kan rejse jorden rundt på 80 dage, så får de penge deres. Men hvis ikke, så er deres formue vores. Det har jeg mit gentleman over på. Hvordan vil de så bevise det? Elementært, mine herrer. Jeg vil da rejse jorden rundt på 80 dage. Bare lige så jeg ved det. Mit navn er Phileas Fogg. Jeg har bare lige glemt ham. Phileas Fogg. Phileas Fogg. Mit navn det vil snart være. Jeg vil vise nok. Jeg vil tage ud på en fantastisk færd. For jeg kan ikke lade være. Før jeg har set, hvordan hele verden er. Med tog og båd, med tog og båd. Jeg er den bedste, så giv mig råd. Jeg skal rejse fra vest og til øst. Giv mig hvad andre siger. Så kan I tro, jeg gør lige som jeg har lyst. 80 dage tager det at rejse om jorden. Min viden minder og bærer mig. 80 dage tager det at rejse om jorden. Phileas Fogg, Phileas Fogg. Mit navn det vil snart være, jeg vil vise nok. Jeg vil tage ud på en fantastisk færd, for jeg kan ikke lade være. Før jeg har set, hvordan hele verden er. Jeg bliver 70, når sidste vers. Så vil jeg rejse på kryds og på tværs. Eventyr for jeg tager ud i det blå. Det kan I ikke forstå. Bevise det er noget som jeg må. Jeg ved jeg har ret. Jeg ved jeg har ret. Det finder I også ud af noget så bræt. Mine beregninger tager et fejl. Bare sig jeg er stejl. Derfor så hænger jeg i med hver en negl. 80 dage tager det at rejse om jorden. Min viden minder og bærer mig. 80 dage tager det at rejse om jorden. Phileas Fogg, Phileas Fogg. Mit navn det vil snart være, jeg vil lige slå. Jeg vil tage ud på en fantastisk færd, for jeg kan ikke lade være. For jeg har set, hvordan hele verden er. Klokken er nu 21:00 den 17. juni 1873. Og lørdag den 5. oktober kl. 21 vil jeg, Phileas Fogg, stå her, hvor jeg så har rejst jorden rundt på 80 dage. Det er noget mål. God aften, Perspektiv. Jeg håber ikke, de har pakket deres kuffert ud nu.
Nej, vil de allerede have mig til at forlade min post? Nej, slet ikke. Men jeg vil til gengæld tage dem med rundt om jorden. Hvad siger de? At vi to, vi skal rejse rundt om jorden. 80 dage tager det at rejse om jorden. Min viden minder og bærer mig. 80 dage tager det at rejse om jorden. Phileas Fogg, min hamle vil snart være, jeg vil vise nok. Jeg vil tage ud på en fantastisk færd, for jeg kan ikke lade være. For jeg har set, hvordan hele verden er. Javel, herfra. Jeg pakker deres kufferter straks. Fantastisk. Så kan jeg lige nå at friske mig op. Men skynd dig. Vi skal nå toget til Dover 22:33, hvor skibet sejler mod Calais. Sikke en aften i går, var. Ja. Fogg, han tror, han kan rejse jorden rundt på 80 dage. Tror I, der er en chance for, at han kan nå det? Nej, overhovedet ikke. Eller, hvad tror I? Min herre, det skriver om gentleman-tyven igen. Hvad skriver de? De har en beskrivelse af tyven. Han er normalt højde og bygning, har mørkt krøllet hår, klædt som en gentleman, og beskrevet som intelligent og meget generende. Det lyder bekendt. Ja, det lyder som en, man kender. Det er da Fogg, er det ikke klart? Fogg? Er det sikkert? Altså, beskrivelsen lyder godt nok som ham, men kunne han finde på sig noget? Tænk lige over det. Han har intet, der binder ham. Han er ikke gift, har ingen børn, og ved måske, hvor han har sin formue fra. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Og nu var han ikke lidt hurtigt i går til at finde en undskyldning på at rejse til udlandet. Hurtigt, og vi ved præcis det samme beløb, som kunne snøde. Du har ret. Phileas er tyven, det tror vi nu. Det der med hans charme var noget han kunne. Mon han ville rejse for os igen, og vedmålet bare var noget han sagde. Fyldt med charme og lidt varme, mon han stod på spring. Tyve koster millioner, forklarer mange ting. Aha. Aha. Phileas er tyven, det tror vi nu. Det der med hans charme var noget han kunne. Mon han ville rejse for os i dag, og vedmålet bare var noget han sagde. Fyldt med charme og lidt varme, mon han stod på spring. 20 koster millioner, klarer mange ting. Aha. Aha. Vi må gøre noget, men han er jo allerede rejst.
Jeg vil straks sende et telegram til min berømte ven, detektiv Fix, som mens vi taler faktisk er i Frankrig for at finde spor efter gentleman-tyven. Goddag. Der skal være et telegram til mig, Fix. Ja, herr Fix. Det er lige her. Kære Fix, stop. Gentleman-tyven Aphelias Fogg, stop. Han er lige nu på vej til Marseille i Sydfrankrig, hvorfra han skal rejse til Egypten. Stop. Hvis nogen kan fange ham, er det dig. Stop. Jeg vil gerne sende følgende telegram til Scotland Yard. Gentleman-tyven lokaliseret. Stop. Navnet Aphelias Fogg. Stop. Send arrestordren til Bombay, Egypten. Adabaya, Egypten. Stop. Abøs Fix. Stop. Det skal ske. Jeg kan ikke røre ham her i Frankrig. Men Egypten er også en britisk koloni, og så snart jeg har fået arrestordren, så er han min. Fix, han altid tyven fanger, er den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller. Jeg fik ham ikke denne gang, men sejr. Skal vi ikke sammen, for jeg fanger ham, der bare i næste havn. Forbrydere, der stiller hele natten, siger bare, skylde med det politi. Det var jeg jo den forbi, men og så de møder Fix og finder ud af, hvem jeg er. Så bliver mine lige pludselig noget svært. Fix, han altid tyven fanger, er den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller. Jeg fik ham ikke denne gang, men sejr skal vi ikke sammen, for jeg fanger ham, der bare i næste havn. Når næste type løber, hører man altid disse ord. Skib nu med det politi, den slår jeg jo nemt forbi. Men når så de møder Fix og finder ud af, hvem jeg er, så bliver mine lige pludselig noget tvær. Fix, han altid tyven fanger, er den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller. Jeg fik ham ikke denne gang, men sejren skal vi ikke sammen, for jeg fanger ham, der bare i næste havn. En bankrøver på flugt er ikke bange, siger jeg bare. Skib nu med det politi, det slipper jeg jo nemt forbi. Men når så de møder Fix og finder ud af, hvem jeg er, så bliver mine lige pludselig noget tvær. Fix, han altid tyven fanger, er den bedste detektiv. Her er ikke noget, det er enten eller. Jeg fik ham ikke denne gang, men sejr skal vi ikke sammen, for jeg fanger ham, der bare i næste havn. Fix, han altid tyven fanger, er den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller. Jeg fik ham ikke denne gang, men sejren skal vi ikke sammen, for jeg fanger ham, der bare i næste havn. For jeg fanger ham, der bare i næste havn. For jeg fanger ham, der bare i næste havn. Det ser ud til, at vi har lige tid til at borde skibet. Ja. Som skal sejle os igennem Suezkanalen og til Indien. Prøv at tænke den perspektiv. Det er kun 4 korte år siden, at de lavede den her kanal for at gøre verden mindre. Det går jo til sådan en hel del hurtigt, at du skal sejle hele vejen rundt om Afrika. Ja. Nej. Er der kommet et telegram til mig, Fix? Nej, desværre, det er der ikke.
Hvad skal du gøre? Arrestordren er her ikke endnu, og det er øjeblik fra at forlade landet. Jeg må bare rejse med videre dem til Indien. Det er også en britisk koloni, og planen vil dog stadig virke. Jeg må købe mig en billet til det skib, men først lige et telegram. Jeg vil gerne sende følgende telegram til Scotland Yard. Fix er på sporet. Stop. Planen er ændret. Stop. Send arrestordren til Bombay. Stop. Så gerne. Felix er en altitude, fanger af den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller. Jeg fik ham ikke en anden gang, men sejren skal vi ikke savne, for jeg fanger ham der bare i næste havn. For jeg fanger ham der bare i næste havn. For jeg fanger ham der bare i næste havn. Her fix, det telegram er kommet. Er det ikke fantastisk? Vi er på vej om på den anden side af jorden. Jo, det er det vel. Undskyld min begejstring, men for korte, ganske tid siden, ikke? Og havde jeg aldrig nogensinde regnet med, at jeg skulle være her. Hej, mit navn er Perspektiv. Jeg ledsager mine herrer Phileas Fogg om på den anden side af jorden. Goddag, Perspektiv. Det er lige den, jeg leder efter. Hvad mener du? Jeg er faktisk en journalist, og jeg skal følge jeres rejse og skrive om den. Sikke et tilfælde, og det lyder da fantastisk med nogle rejsefælder. Jeg tænker, at dig og mig, vi bliver rigtig gode venner, Fix. Ved du hvad? Det tror jeg faktisk godt. Men vil det ikke være så venlig at præsentere mig for Phileas Fogg? Jo, det vil jeg da. Hey, det er da ham, der kommer lige der, er det ikke? Herr Fogg, det er Fix. Han er journalist og skal følge vores rejse rundt om jorden. Goddag, herr Fogg. Jeg glæder mig meget at møde dem. Jeg har hørt rigtig meget om dem. Goddag. Sagde de Fix? Jeg er glad for, at min rygte kommer i forvejen. Og hvilken fantastisk måde at udødeliggøre min rejse for eftertiden. Nå, Fix. Hvad siger du til dig og mig, vi tager ned på skibets restaurant og får et par øl? Jeg skal nok give. Aftale. Velkommen til Bombay, mine herrer. Perspektiv, de kan se dem lidt omkring. Og imens, så tror jeg tager ned til banegården og får stemplet mit pas. Og så tror jeg lige, at jeg finder en restaurant, hvor jeg kan spise et eller andet. Men husk nu, at toget går mod Calcutta kl. 20. Ja, jeg har også noget vigtigt at nå. Telegram fra min redaktør. Nå, så skal jeg vel bare på eventyr i Bombay. Der kom et telegram til mig, Fix. Nej, desværre, jeg har intet til Fix. Igen, hvad skal du nu gøre? Jeg kan ikke være sikker på, at arrestordren når at komme, før toget går. Når telegrammet til Fix kommer, vil de ikke være så venlige at sende det videre til Bombay? Selvfølgelig, min herre. Fix, han altid tyven, fanger af den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller.
Jeg fik ham ikke denne gang, men sejren skal vi ikke savne, for jeg fanger ham der bare i næste havn. For jeg fanger ham der bare i næste havn. For jeg fanger ham der bare i næste havn. Kæft, det er smukt, mand. Indernes templer er virkelig vidunderlige. Hvad laver han her? Per har ikke noget gang på. Han har sko på, hvad hviler han der? Ej, giv slip! Ej! Hvad er dog sket med dem, perspektiv? Der er ingen, der fortalte mig, at inderne ikke kan lide europæer i deres templer. Og man ikke må have sko på i dem. Jeg har næsten aldrig oplevet sådan en vrede før. Jeg nåede næsten ikke tåret på grund af det. Men det gjorde du. Og vi er faktisk et par dage foran tiden. Alt går strygende, så nu kan vi bare slappe af og nyde turen på vej til Calcutta. Og når vi ankommer, skal vi nok få med på nye sko. Kan man bruge perspektivs dumhed til min fordel måske?
Jeg må desværre meddele selskabet, at toget ikke kører længere. Ikke længere? Hvad mener de? Ja, at toget ikke kører længere. Men Skinnerne er desværre blevet ødelagt af den lokale flåde, så man går over sin blade. Men vi er stadig rigtig langt væk fra Calcutta. Ja, og ifølge mine beregninger vil det æde alt vores forspring. Det er hele 3 dage. Kom, vi har brug for en anden transport. Kom med, hvad du Skal ske? Goddag. Goddag. Er det deres elefant? Det kan jeg tro. Nå, kan du være med mig lege den? Nej. Hvad nu, hvis jeg betaler 10 pund i timen? Nej. 20? Nej. 40? Nej. Så kan jeg lige så godt købe den jo. Hvad så, hvis jeg betaler 1000? Jeg vil ikke sælge. Hvad fanden? 1500? Nej. 1800? Nej. Jeg må ikke have den der elefant der. Hvad fanden er du for et ting? 2000? Den aftale. Jeg tager 5 alle mine penge, mand. Herr Fogg, Jamen så. er det ikke lidt af en kilopris, selv for elefantkød? Ja, det skal nok gå. Jeg er jo rig for helvede. Nå, så kan du godt blive sag. Du er fyret. Fyret? Men hvad med min familie? De vil jo sulte. Hvad skal der bruge en elefantfører til? Du er nok længere egen en elefant. Undskyld mig, min gode mand. Men jeg står faktisk nu her og mangler en elefantfører. Gør de det? Ja. Jeg mangler en, der kan føre os sikkert hen til Calcutta. Jeg er lige den mand, I søger her. Godt, de er ansat. Når junglen er omkring dig, og du rider elefanten og nyder. Og dyrene i alle træer, mens du igennem planterne rydder. Og du lytter til fuglesang, der lyder på oven. Mens du glider frem på en elefant gennem skoven, gennem skoven. Familien mangler penge, og arbejdet som du havde var i fare. Og det du troede du havde, det forsvandt uden du kunne det forsvare. Men du reddes af de mennesker, der ej synes du dog mens du glider frem på en elefant gennem skoven, gennem skoven. Kom til med mig, og skoven på et øjeblik. Vi rider i kurven med skinnende mønstre af guld. Alt er godt. Mærk livet på en elefant. Og snablene svinger, vi gynger og falder omkuld. Når elefanten keder sig, og efter komplimenter vil fisker, så lænder du dig ind til den, og kærligt du i ørerne visker. At du elsker, at ved igennem træer hører på åren.
skoven, gennem skoven. Kom se med mig. Mærk livet på en elefant. Ridder i kurven, skinnende mønstre af guld. Alt er godt. Mærk livet på en elefant. Og snablen den svinger, vi gynger og falder omkuld. Vi er det eneste, vi har tilbage. Elefanten er dit hjem i flere dage. Det tager bare den tid, som det skal tage. Kom til med mig. Rend skoven på et øjeblik. Vi ridder i kurven med skinnende mønstre af guld. Alt er godt. På en elefant. Og snablen den svinger, vi gynger og falder omkuld. Alt er godt. Hvad er det dog, de gør ved den stakkels kvinde? Det er en gammel indisk tradition. Jeg kender kvinden. Hendes navn er Onda, og hun er af samme slægt som jeg. Hun er datter af en rig købmand og opdraget efter engelske dyder. Hun blev gift mod sin vilje med den gamle Maharaja, og nu kun 1 måned efter ægteskabets indgående er han død, og hun vil følge ham ind i efterlivet. Hun skal brændes med en slig morgen. Vil de brænde hende levende? Ja, men de bedøver hende nok med hashopium først, så hun ikke mærker så meget. Vi bliver nødt til at redde hende. Men hvordan? Jeg har en idé. Vi er tilstrækkeligt langt væk, til vi godt kan slappe af nu. Ja, lad os tage et hvil. Jeg tror, hun vågner. Hvor er jeg?
Hvem er de? Er jeg død? Er de en engel? Engel? Det kan de ikke. Nej. Død? Det tror jeg heller ikke helt. Men jeg... Og onda, denne gentleman reddede dem. De skal ikke være bange. De er i sikkerhed her. I sikkerhed? Hos dem? Ja, jeg har hørt, at i Hongkong havde du familie, så jeg ville tage dig derhen. Ja, jeg fortalte om onkel Dakhan, som jeg har købt med i Hongkong. Alle andre steder end hos den forfærdelige Maharaja. Død eller levende vil være paradis. Bare roligt, de skal ikke bekymre dem. Jeg skal nok sørge for, at de kommer derhen, hvor de har behov for at komme. Men fuck, vil det ikke forsinke os? Nej, ikke mere end tiden kan tåle. Vi var jo heldigvis allerede et par dage foran tiden. Så vi når frem til Calcutta og skibet til Hongkong lige i tiden. Og det var altid, at det var at redde en så smuk og ung dame. Tanker som jeg havde før. Vær alene indtil jeg dør. Giv væk hvis du vil have mig. Tag mig, så vil jeg elske kun dig. Giv mig din kærlighed, ellers så bliver jeg ked. Du ændrer alt jeg ved. Giv mig din kærlighed. Jeg havde mit liv som det var, men nu er jeg pludselig klar. Kun på det, hvis jeg håber. Det er ligesom mine læber, de råber. De kysser min mund kunne give, for alt som jeg kunne lide. Jeg håber du kan lide mig. Sig mig, så vil jeg elske dig. Giv mig din kærlighed, og så bliver jeg ked. Du ændrer alt jeg ved. Giv mig din kærlighed. Giv mig din kærlighed, ellers så bliver jeg ked. Du ændrer alt jeg ved. Giv mig din kærlighed. Giv mig din kærlighed, ellers så bliver jeg ked. Du ændrer alt jeg ved. Giv mig din kærlighed. Jeg tror, vi skal afsted nu. Tusind tak for hjælpen. Vi kunne ikke have gjort det uden dig. Her får du din løn. Ja, det burde være nok. Tusind tak herfor. Men vent lige. Vi er ikke færdige endnu. Er vi ikke? Ej, jeg kan da ikke bare lade dig gå hjem, uden du overhovedet kan brødføde din familie. Ikke efter al din hjælp. Du har både hjulpet både mig og Anda og alle de andre, der har været med. Så derfor vil jeg gerne give dig elefanten, så du kan tjene dine egne penge.
Herr Fogg, mener de det virkelig? Jeg vil straks drage tilbage for at fortælle det til min familie. Fogg er virkelig en god mand. Han er den bedste. Jeg vil gå til byens telegrafkontor for at sende et telegram til min redaktør. Ja, du må godt nok have meget at skrive om nu. Ja, det er lige det, jeg kan jo. Men jeg synes da lige, vi ses i aften. Ja. Goddag. Er deres navn Passepartout? Og de rejser på Bombay? Ja. Nå. Så er de her med anholdt. Hvad? For at vandhælde i et tempel. Det kan jo ikke have folk, der går godt vel. Jeg har ikke gjort det. Ja. Jeg er uskyldig. Så kom. Jeg har ikke gjort det. Det har jeg også sagt. Jeg er uskyldig! What? Kom, vi må skynde os mod stationen. Vi må redde Passepartout. Sådan, nu kan jeg trygt vente på, at arrestordren kommer. For render ingen steder uden Passepartout. Hvordan? Hvad? Jeg ved ikke, hvordan fuck han gjorde det. Men han overtalte politimesteren til at friløse mig. Fogg var helt vidunderlig. Hans charme kan jo overvinde alle. Jeg tror, politimesteren ville have gjort alt for ham. Shit. Det var da ikke så slemt. Men Passepartout er ikke kun min tjener. Han er også min gode ven. Jeg havde ikke kunne komme så langt, eller været her, hvor jeg var nu, hvis det ikke bare var for ham. Hvad med dem, Fix? Er de klar til at bo skibet? Ja, giv mig lige et øjeblik. Det er så fint. Så ses vi nede ved havnen. Nej. Nej. Nej! Det kan simpelthen ikke passe. Jeg var sikker på, at den var hjemme den her gang. Nu har jeg jo endnu ikke noget valg. Jeg må bare rejse med videre på rejsen. I Hongkong skal det for alle midler lykkes. Det er den sidste britiske koloni på rejsen, hvor jeg har ret til at anholde ham. Fix er en altid tyven fanger, er den bedste detektiv. Der er ingen måde til at eller jeg fik ham ikke, men med gang med sig, og skal vi ikke sammen, for jeg fanger ham, der bare i næste havn. For jeg fanger ham, der bare i næste havn. For jeg fanger ham, der bare i næste havn. Det var en dejlig overfart. Og da vi har tid til at finde deres onkel. Og skibet til Japan sejler først i morgen tidlig. Så nu skal jeg nok sørge for, at du er godt tilpas her i Hongkong. Ja, det skal de vel. Kom, lad os gå. Fix. Hvad skal vi så bruge tiden på? Jo, jeg hørte om et lille etablissement, der skulle ligge lige rundt om hjørnet, hvor stedet skulle være, hvor man kunne slappe lidt af. Det lyder perfekt. Er det jer, som skal med båden til Japan? Ja, i morgen tidlig. Godt så, planerne er ændret. Vi sejler klokken 9 i aften i stedet. Men, nej. Vi er nødt til at finde Fogg igen. Vi er nødt til at sige det til ham. Tag det helt roligt. Lad ham nu tage afsked med at ånda. Der er sådan set noget rimelig lang tid til aften. Og vi kan stadig nå at hygge os lidt først. Ja, jeg vil også gætte på, at de vil sætte pris på lidt alene tid. Det tror jeg også. Men gå det bare i forvejen.
Stedet ligger lige rundt om hjørnet. Det hedder Leopio Bar. Ja, vi ses derinde. Er der kommet et telegram til mig her fix? Nu skal jeg lige se. Ja, det er der så. Ja, man! Endelig, man! Nu kan jeg endelig anholde fuck! Nej, jeg mener gentleman-tyven. Men hvad med Passepartout? Jeg var egentlig begyndt at betragte ham som en rigtig god ven efter de mange timer sammen. Jeg må tale med ham. Hvis jeg forklarer, så vil han helt sikkert forstå. Og så er anholdelsen ingen sag. Er du der? Ret. Det her sted er virkelig afslappende. Ved du hvad, Passepartout? Jeg har ikke været helt ærlig for dem. Jeg er nemlig ikke en journalist. Jeg er faktisk en detektiv på jagt efter en gentleman-tyv, som jeg er helt sikker på, at din herre Phileas Fogg. Hvad siger de? Fuck, en tyv? Nu har jeg aldrig. Jo, ser du. Alt passer. Signalementet, personligheden og omstændighederne. Det kan kun være ham. Jeg må anholde ham. Og ved du hvad? Jeg har faktisk godt lige fået restordre, så nu kan jeg endelig anholde ham. Prøv at se her. Hvad? Nej. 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 Det kan ikke lade dig gøre. Jeg er lojal til at Fogg. Det har han fortjent. Fogg kan stole på sin ven og tjener. Jeg er lojal mod den mand. Jeg tror, det er løgn. Historien, den holder ikke vand. Jeg tror, det er løgn. Historien, den holder ikke vand. Han var god mod alle mennesker. Han hjælper alle dem, der har hjulpet ham. Og han gav jo mig et hjem, der har hjulpet ham. Og han gav jo mig et hjem. Vidste de, det her var forbi, da de sagde det her. Givet at de må se det lys, ja de om det må de, ja om det må de. Vidste de, det her var forbi, da de sagde det her. Givet at de må se det lys, ja de om det må de, ja om det må de. Fogg kan stole på sin ven og tjener. Jeg er lojal mod den mand. Jeg tror det er løgn. Historien, den holder ikke vand. Jeg tror det er løgn. Historien, den holder ikke vand.
Jeg forstår. Sæt dig nu ned igen og ryg lidt og slap af. Måske jeg faktisk tager fejl. Fuck. Nej, god. Jeg føler mig faktisk lidt træt. Ej, stakkels Passepartout. Jeg har sådan håbet, han ville se fornuft. Heldigvis vidste han ikke, hvad det var for et sted, og hvad det var, han røg. Han vågner helt sikkert ikke, før det var sent. Jeg kan bare fejre min sejr på vejen med en god middag i aften, og lade Fogg uvidende miste sit skib i morgen, når det er, han skal på vej mod Japan. Og så kan jeg anholde ham. Nå, hvad har du så lavet i dag? Ikke så meget. Sejligt. Kæft, kedeligt. Har du nogle venner? Fuck. Ja, kom ind. Skib, sejle, gå aftes. Fix. Tror du tyv? Arrester dig. Opiumbar. Helt roligt. Jeg ved, vi har mistet skibet. Men heldigvis har jeg fundet en løsning. Jeg har fundet ham her. Han er gået med til at give os en sejlbåd, så vi kan sejle med hen til Japan. Og så kan vi nå vores forbindelse i San Francisco. Men I må fortælle mig resten undervejs. Vi skal afsted nu. Amanda, hvad laver du stadig her? Jeg troede, du skulle blive her. Jo, altså jeg kunne ikke få mig selv til at sige farvel til jer. Så jeg har overtalt folk til at rejse med jer helt til London. Ja, jeg er vel ikke den eneste med gode overtagelser her. Men kom, vi skal skynde os. Vi må afsted. Ej, så er det jo bare at vente på, at Fogg dukker op. Phileas Fogg. Ham har de desværre misset. Hvad mener de? Han er lige taget med en båd til Japan. Nej! Han har overlistet mig igen! Hongkong var min sidste chance på rejsen. Det var den sidste britiske koloni. Det er slut. Hvorfor anholder de ham ikke bare, når han er tilbage i Japan? Du siger noget. Ny plan. Jeg må bare rejse med videre, og så anholde ham, når vi kommer tilbage i det gode gamle England. Vil du være sømand? Vil I ikke være så venlige, og så hjælpe mig med en fiskebåd? Det kan I tro. Vent her. Felix han er til 20 fanger af den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er ingen heller. Jeg fik ham ikke denne gang, men sagde, skal vi ikke savne, for jeg fanger ham, der var i næste havn. For jeg fanger ham, der var i næste havn. For jeg fanger ham, der var i næste havn. Hvor er det godt, at vi nåede til Japan i tide. Ja, alting ordner sig på trods. Nu er vi godt på vej mod det næste kontinent. Amerika. Nej, er det ikke fix? Ignorer ham. Han er ikke det værd. Jeg skal kraftedeme vise ham, hvad han er værd.
velkommen i toget fra San Francisco til New York. Her er jeres kopé. Mit navn er Hiccup, Bill Hiccup. Goddag, hr. Hiccup. Mit navn er Phileas Fogg, og det her er mine rejsekammerater af Onda og Perspektiv. Jamen, welcome to America. Mit navn er Bill Hiccup, og jeg er bare tip-top. Mit navn er Bill Hiccup. Prøv bare at se min krop. Jeg er en rigtig cowboy, og det er ikke bare støj. Jeg er en rigtig cowboy, det kan ses på mit tøj. Jeg har en gammel møghest, det kan være lidt en test. Jeg har en gammel møghest, det går dog som en fest. Jeg bor på en gammel farm, luften er altid varm. Jeg bor på en gammel farm, køerne laver larm. Jeg elsker min gamle mand, og det har en skat. Jeg elsker min gamle hat, og det er ikke fat. Poker, det er mit spil, det eneste jeg vil. Poker, det er mit spil, Hold'em, det er jeg til. Tak, hr. Hiccup. Hvad siger de til at fordrive tiden med et spil Texas Hold'em? Altså, det er jo ikke bridge, men altså, man kan jo ikke sige nej til et slag kort. Går det ikke lidt for godt for hr. Hiccup? Jo, han er vist lidt mere heldig, end hvad der må kunne lade sig gøre. Kan jeg ikke sige længere? De sidste 3 runder har du haft 5 S'er på dig. Det gider jeg slet ikke være med til mere. Siger du, jeg snyder? Kan du tro, jeg gør? Se! Fuck, taber, mand. Ingen skal kalde mig en snyder. Jeg skal vise jer. Hvad fuck foregår det her? Det kan vi ikke have i toget. Vi kører på stationen nu her, og her steg alle af. Men vi skal stadig helt til New York. Ja, men det bliver altså ikke med det her tog. Vi kan tage det næste. Nej, hvad skal vi nu gøre, når vi ikke damper den til Liverpool? Og var det ikke den rolle på Fix, som jeg så vink fra den anden vogn af? Lad os se ham igen, ikke? Og jeg når ikke hjem til min mors fødselsdag. Det er jeres skyld. At kalder mig en snyder. Ja, nej. Det kan du godt glemme. Ja,
Der er vel en fordel ved at have en muskemand på holdet. Men ikke tabe alt håbet som ham der. Alt er ikke tabt endnu. Vi tager det næste tog til New York. Og så finder vi en løsning derfra. Så har vi lagt på kaj i New York og er nu ude på åbent hav. Ja, det var meget venligt af dem at tage os med. Og den der går med til at sætte os af i Liverpool. Også selvom jeg måtte betale en del som penge. Ja, pengene, de var gode. Og den med Liverpool, den kan de godt glemme alt om igen. I må selv finde vej fra Spaniens kyst. Så er jo trods alt også i Europa. Men kaptajn, du lovede. Ja, men hvis de ikke er tilfreds, så er der også mulighed for, at de ellers selvfølgelig kan stå her. Men vi er jo midt på havet. Lige præcis. Sådan er kaptajnen altid. En ondskabsfuld satan. Nu ved du, hvordan vi har det. Vi knokler og knokler på næsten ingen søvn og næsten ingen noget. Hvis vi ikke gør, som han siger, så står den på tæv og trusler, at man bliver smidt fra bord. Hvor er han? Hvor er han? Jeg fortæl mig, hvad der skete. Skal jeg give den kaptajn et par... Nej, det er helt okay. For jeg har nemlig en bedre idé. Hvad nu hvis vi lader besætningen samarbejde med os, og så fælder vi manden sammen? Nu er vi afsted, vender ikke om. Der er ingen vej tilbage, hvorfra vi kom. Og kaptajnens skældsord, dem kan I udenad. I kender alt hans mistro og had. Og han som kun er ond, dog har fået alt. Havet slår os alle, blev dyrt betalt. Og hvis der er en sandhed skrevet der til vands, så er der ingenting er hans. I er ikke alene, for vi kan jo hjælpe jer. Og det er helt på det rene, vi kan gøre det bedre her. Bedre her. Så vandrer jeg, som at I var dyr. I kunne have haft et hjerte, men gav jeg kun et hyre. Lad os sammen vente manden, det var sejens lov. I vil fri fra ham så grov. Kanskje til os skyld, dog ej med lovret. Jeg kunne dømmes, og den var bare så træt. Alle sine ordre, og løgne lige så. Lad os sammen med romanen gå. I er ikke alene, for vi kan jo hjælpe jer, og det er på det rene. Vi kan gøre det bedre her, bedre her. Prøver han på noget, så giver vi jer en hånd. Så er jeg ikke bange,
hjælpen som kom. Så sammen alle sammen, det er hvad vi må. Så vi må fra kaptajnen kan gå. I er ikke alene, for vi kan jo hjælpe jer. Og det er helt på det rene. Vi kan gøre det bedre her. Vi er ikke alene, når vi manden viser os trods. Og det er helt på det rene. Så bliver han bange for os. For os. For vi kan jo hjælpe jer, og det er helt på det rene. Vi kan gøre det bedre her. Vi er ikke alene, når vi manden viser os trods. Og det er helt på det rene. Så bliver han bange for os. Os. Det bliver godt at sætte fod på engelsk jord igen. Og mange tak for turen. Og pas nu godt på jeres kaptajn resten af vejen til Spanien. Det skal vi gøre. Værsgo. Mange tak. Nu har jeg den fuck. Kommer til at fortryde det her. Hvad fuck skal jeg tage mig af det her problem, bare? Nej, lad være med det. Ikke mere. Du må finde et tog til London. Og det vigtigste af alt, tag dig godt af Honda. Og de skal direkte bag trammer, er det forstået? Kommer stadig til at fortryde det her. Fix han altitude, fanger den bedste detektiv. Her er ingen noget, det er enten eller. Jeg fik ham med i denne gang med sejren. Skal vi ikke sovne, for jeg fangede ham der bare i denne havn. For jeg fangede ham der bare i denne havn. For jeg fangede ham der bare i denne havn. Den 81. dag nu. Vadmålet er tabt. Og endnu værre. Stakkels herr Fox sidder i fængsel. Ja,
Hvem havde troet, at vores fantastiske eventyr skulle slutte sådan her? Herfor? Hvad sker der? I må alle modtage min dybeste undskyldning. Det viser sig, at de fangede den rigtige gentleman-tyv i går. Det vil jo så sige, at Phileas Fogg er jo så uskyldig. Venner, I må tilgive mig. I må vide, jeg skammer mig. Og hvad der så end sker, lad det ske, jeg er ikke fej. Husk, vi har rejst og hygget tit. Skønt I har grædt og lidt. Ja, det har været slemt, jeg ved det godt, og nægter ej. For jeg har løjet, sagt jeg i møget, og jeg har snydt ja, og dummet mig. Fortjener ikke kærlighed, I ved det selv, oh ja, oh ja. Babelio. Og hvis I stadigvæk hader mig, så må jeg gå. Men I må tilgive mig, ja det håber jeg på. Så inderligt, så inderligt. Rejsen som vi sammen tog, betyder noget for mig. En følelse så god, det gav det mig. Så tilgiv mig og sæt mig fri, så bliver jeg så glad. Når vennerne er sammen, forsvinder alt mit had. Jeg bliver bange og synger sange, hvis I ikke tilgiver mig, for det er ikke en leg. Jeg undskylder lige her for løgnene mod jer, oh ja, oh ja. Babelio. Og hvis I stadigvæk hader mig, så må jeg gå. Men I må tilgive mig, ja det håber jeg på. Så inderligt, så inderligt, så inderligt. Jeg sagde det jo til at starte med, hvis bare du var kommet ud noget før. Men det er okay, Flix. Jeg tilgiver dig. Min kære smukke øjne. Jeg er så ked af, at jeg ikke kan sørge for dem. Jeg skal nu give resten af pengene, som vi tabte væddemål. Så nu er jeg helt flad. Og resten af pengene brugte jeg egentlig også på rejsen. Men Phileas, må jeg kalde dig det? Efter alle vores oplevelser, må vi da være dus. Phileas, du er alt, hvad jeg har drømt om. Lige fra vi mødtes første gang, og jeg troede, du var en engel. Igennem alle vores oplevelser, og til nu har du været helt perfekt. Jeg vil elske dig, om du er rig eller ej. Jeg ønsker intet andet, end at være din hustru. Jeg elsker dig, Anna. Der er noget, der aldrig er hen. En følelse, der pludselig blev tændt. Vi piger banker, banker til eneste i mine tanker. De tanker, som jeg havde før, er alene helt til jeg dør. De er væk, hvis du vil have mig. Tag mig, så vil jeg elske kun dig. Giv mig din kærlighed, ellers så bliver jeg
Perspektiv, skynd. Find en præst. Vi skal giftes med det samme. Ja, skal ske. Nej, det var da hurtigt, de fandt en præst. Ingen præst. Hvad er vigtigt? Det er kun den 5. oktober. Lørdag den 5. oktober. Nej, det er det bestemt ikke. Jeg har altid styr på min kalender. Og det er søndag den 6. oktober. Men du kan selv se i avisen. Men ved du hvad, det er faktisk rigtigt nok. Det er så kun lørdag. Jeg er dumme mand. Hvorfor siger du dog det? Fordi jeg i mine beregninger havde glemt, at når man rejser øst rundt om jorden, så vender man et helt døgn. Så for hver breddegrad svarer til 4 minutter, og 360 breddegrader svarer til et helt døgn. Så selvom vi har set solen stå op 80 gange, har den altså kun stået op 79 gange her i London. Men hvad venter vi så på? Der er stadig tid. Og Onda, du bliver stadig gift med en rig mand. Jeg skynder mod og finder en drosje. Om 15 minutter vil vi være 20.000 pund rigere. Ja, det er de letteste penge, vi nogensinde har tjent. Jeg var dog alligevel glad for at høre, at de fangede gentleman-turen, og at det ikke var folk. Jeg kan bedre lide tanken om, at de er ærlige. Ja, heldigvis for os ikke en hurtig mand. Jo, det havde været en fantastisk præstation, hvis jeg havde nået det. Mine herrer, klokken er 20.47, den 5. oktober 1873, og jeg, Phileas Fogg, har rejst jorden rundt på 80 dage. Thank you.
Inden I bliver helt træt i hænderne, så skal vi huske, at når vi laver sådan noget som det her, så handler det om fællesskab, der bærer igennem. Og derfor så skal vi også have de sidste med herned, fordi der er nogen, der har lavet kulisser. Der er nogen, der står for lyd og lys. Der er nogen, der har syet kostymer. Der er nogen, der har stået og hævet i tæppet. Og kan vi ikke lige få de sidste, der har været med herned? Ja, det var første halvdel af aftenen, havde jeg nær sagt. Nu her om lidt, så kommer støtteforeningen, og så skal der trækkes amerikansk lotteri. Og når vi har gjort det, så håber I vil være behjælpelige med at flytte nogle stole ind bag døren og nogle borde herud, fordi så har støtteforeningen sørget for, at der er kaffe og kage til os bagefter. Tina!